Når man snakker om olie som en energiforsyning, så er der ligesom 2 hovedområder, man fokuserer på. Der er det klimamæssige hensyn, og så er der forsyningssikkerheden. Det klimamæssige hensyn, der snakker man om, at man vil mindske forureningen og det skyldes, at når olien den forbrændes, så udleder den CO2, og det forurener så miljøet. Og det her miljøforurening, det har utrolig store konsekvenser, som mange af dem kender vi til, men der er også rigtig meget, vi ikke kender til. Vi ser blandt andet allerede den dag i dag, at der er en højere vandstand og enormt voldsomme storme. Så vi vil altså rigtig gerne minimere miljøforureningen ved at have fokus på bæredygtigheden. Det næste, det er jo så forsyningssikkerheden, og der kigger man altså på, hvor stabil en energikilde er, man har med at gøre. Vi vil gerne opretholde den levevis og levestandard, som vi har den dag i dag, og derfor er det altså vigtigt, at vi ved, hvornår energikilden den slipper op. Den må altså ikke svigte. Men olien den dannes ved, at der skal være en bestemt række geologiske forudsætninger og processer, der sker i en bestemt rækkefølge. For det første så skal der aflejres noget dødt organisk materiale i en kildebjergart, og derefter sker der sådan en indsynkning, hvor kildebjergarten den omdannes. Oven på kildebjergarten der skal aflejres en porøs reservoirbjergart og en sejlbjergart. Og de her tunge lag, der ligger oven på kildebjergarten, det vil så også få kildebjergarten til at omdanne sig. Når det her tryk det er 2 km tykt, og temperaturen den er 60 grader, så vil der begynde at blive omdannet materialet, det vil begynde at blive omdannet. Og der vil blive dannet olie, når temperaturen kommer op til olievinduet, som er mellem 90 og 130 grader, men det er lidt forskelligt, alt afhængig af hvilken bog man har med at gøre. Og når olien den er blevet dannet, så vil den trænge op igennem reservoirbjergarten, alt efter hvor permeabel, altså gennemtrængelig reservoirbjergarten, desto nemmere vil olien have ved at migrere. Og olien den vil migrere op i de her hulrum, som ligesom afgør, hvor porøs bjergarten er. Altså jo mere porøs den er, jo større hulrum, eller hvor flere hulrum vil den have, og den vil jo så kunne opbevare en større mængde olie. Og ovenpå reservoirbjergarten ligger den her sejlbjergart, som fungerer som sådan et sejl, fordi den fanger olien og sørger for, at den ikke slipper op på jordoverfladen. Fordi hvis den gør det, så vil den bare fordampe og forsvinde ud i atmosfæren. Men for at sejlbjergarten den kan fange olien, så kræver det, at reservoirbjergarten den er deform, og den kan være deform på flere forskellige måder. Vi har her figur 6,6 i naturgeografibogen, hvor vi ser en domefælde, som er en saltdiapir, som presser de forskellige lag op, som skaber det her fælde heroppe. Og så har vi en forkastningsfælde, som er, når de forskellige lag de har forskudt sig på den måde skabt en fælde her. Det sker f.eks. under tektonisk aktivitet, og det var altså figur 6,7. Og så har vi figur 6,8, som er en stratigrafisk fælde, der viser, at reservoirbjergarten den er omkranset af et tæt lag, der gør, at olien ikke kan migrere op, fordi der er altså meget, meget lav permeabilitet i det her område. Når så olien den bliver dannet, hvis der bliver dannet nok, så kan vi begynde at indvinde den, så kan vi få olien op til jordoverfladen og begynde at bruge den som energikilde. Og det lavede vi for eksempel det her forsøg på, hvor vi tog en kalkprøve, der var olieindholdig, og så lavede vi vandinjektioner i den. Og så på grund af de her kapillære kræfter, så skubbede vandet ligesom olien ud, og olien begyndte at migrere op til overfladen, fordi olies massefylde er lavere end det omkringliggende materiale. Men for at olien den kan blive brugt til en industriel sammenhæng, så skal den raffineres, og det betyder, at den skal afsaltes, og at den skal adskilles i forskellige fraktioner. Og i forhold til Danmark, så var det i 1966, at man for første gang fandt olie på den danske undergrund, og det gjorde man på det oliefelt, der hedder Krakkefeltet. Men det var først i 1993, at Danmark blev selvforsynende. Og den dag i dag, så havde de største oliefelter Gorm og Dan, og de ligger på de her store saltdiapirer, som er en domefælde, som vi snakkede om her på figur 6,6. Der er blevet opgjort den samlede mængde reserver i Nordsøen i 2007 til 240 millioner kubikmeter råolie og 120 milliarder kubikmeter naturgas, og det svarer altså til, at vi de næste 12 år kan opretholde den samme produktionsmængde, som vi har gjort hidtil. Men når det kommer til, hvor meget olie der er tilbage, så er der ligesom 2 holdninger. Der er pessimisterne, og så er der optimisterne. Pessimisterne, de har en teori, der hedder Hubbards klokke, og de taler altså om den totale indvindingsmængde af et givet oliefelt. De mener, at
Når man får hul i et oliefelt, så vil produktionen stige enormt hastigt til et stabilt niveau, hvorefter den lige så snart olien slipper op vil falde enormt drastisk, og det skaber så den her klokke. Og de mener altså, at olien den vil slippe op, når den falder. Og at olien den vil slippe op efter peak oil, og peak oil det er sådan oliens toppunkt, det er der, hvor man udvinder allermest olie. Og det mente de altså, man ville have gjort i 1970 og 71, hvor vi havde oliekriserne. Her fandt man ligesom ud af, at man blev nødt til at være uafhængig af de her oliestater. Og det har altså affødt den nye teori, som er optimisterne. Optimisterne de går ud fra køleskabsargumentet. De mener, at når olien den slipper op, så finder vi bare en ny energikilde. Så det gjorde man jo også i 70'erne. Der begyndte man jo at investere i vindenergi, og vi har også bølgeenergi, der er ved at blive noget nyt nu. Så man finder altså bare hele tiden en ny energikilde, hvis det er, at den anden den forsvinder. Og udover at vi kan være opmærksom på nye energikilder, så er vi også blevet bedre til at udnytte den energi, vi så ligesom har. Vi er blandt andet blevet bedre til at isolere vores hus eller spare på energien. For eksempel i form af termovinduer eller elbiler og alt muligt andet bedre pærer. Og i den danske Nordsø, der er der aflejret 10 km lag af ler og sand og kalk ovenpå Kildebjergretten. Og det skaber altså sådan nogle udmærkede forhold for at kunne danne olie i undergrunden. Men desværre så er vi ikke så gode til at udvinde olien, som man for eksempel er i Norge. I Danmark der har vi kun en indvindingsgrad på, eller en virkningsgrad på omkring 30%, hvorimod man i Norge har omkring 50%. Og vi vil jo så gerne op på de 50%, men vi er bare ikke så gode til at få lige så meget ud af den olie, som vi optager, blandt andet fordi vi ikke har måske de samme forhold eller de samme maskiner til at kunne gøre det. Vi er bare ikke helt lige så gode til det. Når man ser på fremtiden, så kan man siden år 2004 se, at olieproduktionen den har været faldende i den danske del af Nordsøen, så det vil man jo også ligesom tyde på, at den vil være i fremtiden. Så vi skal begynde at kigge på noget andet, en ny energikilde.